nu. Det er ikke, hvis du ramte ham i armen, så er det ikke one hit. Det er åbenbart ikke. Det må være bullshit. Det er mega lort. Jeg tror, de må hack. Det er det eneste, der kan lade sig gøre. Dammit. Jeg er så vant til at spille Let's get this done. kreativ. Nu kører jeg herover. Bare Nej! Hvor er en dum. For en bande. Kom herover. Kom herover. Kom, ikke tager dig. tilfældigvis det er en bro. Nej. Flashbang. Smoke.